Så er jeg hernede på parkeringspladsen hernede bagved, hvor jeg bor, for at optage et par videoer til min danske YouTube-kanal. Jeg er faktisk også lidt til den engelske. Og i den forbindelse, så vil jeg lige skyde en kort video til at snakke lidt omkring videoredigering. Jeg er jo blevet varm fortaler for det program, der hedder CapCut, som er et gratis videoredigeringsprogram. Ja, du kan hente både til din PC, til din Mac, til din mobil. Du kan faktisk også bruge det i en videoeditor. Jeg blev spurgt om af en, som henvendte sig til mig, om jeg ikke kunne lære ham at redigere video. Og der brugte jeg faktisk CapCut som eksempel for nogle af de andre løsninger, som er gratis tilgængelige, som DaVinci Resolve osv. Jamen, det er rigtig, rigtig fine programmer, men det er måske lidt højt sted at starte for folk, som bare vil redigere deres ferievideoer. Vi lavede det på den måde, at han sagde faktisk, at udover det, han godt vil lære video, så vil han faktisk også gerne ud og være med ud og optage noget fedt, som vi så kunne bruge til at redigere hans egen video. Så derfor så lavede jeg et forløb til ham. Jeg skrev et forløb til ham, hvor vi startede om morgenen. Vi mødtes ude på Refshaløen, og så filmede vi faktisk Copenhagen. Og i stedet for at filme kedelige græsmarker og det ene eller andet træde, så var det faktisk en super, super fed bygning og et super fedt område derude, hvor vi fik nogle rigtig gode optagelser, som vi så kunne bruge om eftermiddagen til hans redigeringslektion. Og selve lektionen, den starter med, at jeg gennemgår softwaren, alle de ting, der er, som det kan, og alle de ting, som det, ja, også som det ikke kan. Og derefter så henter vi optagelserne ind i CapCut, og så starter vi med at lave en redigering. Og da den her lektion var slut, jamen så var han super glad, fordi han havde redigeret sin første video, han havde puttet musik på, han havde puttet lydeffekter på, han havde lavet overgangen mellem de forskellige klip, puttet tekst, alle de ting, som vil være rigtig godt at kunne, når du skal redigere en video. Så derfor så har jeg besluttet mig for, at jeg vil lave et videoredigeringskursus, som jeg vil se, om jeg kan sælge her fra slutningen af august til starten af september. Og det bliver et fysisk kursus, hvor vi mødes et sted i København. Jeg tænker i første omgang, jamen så skal det være 3-5 elever, som skal undervises, specielt hvis I hver især skal have noget ud af det. I skal selvfølgelig have jeres egen computer med. Vi kan måske også lave det med, hvor vi tager ud og optager først, og så redigerer vi om eftermiddagen. Det må vi lige se, hvordan det vil ledes. Men ellers så kan jeg jo have optagelser med, så vi starter direkte i redigeringsprogrammet, så kan I redigere på toppen af de optagelser. Men det er måske en meget god idé at komme ud og optage. På den måde så kan jeg vise jer lidt trick og fiduser på, hvordan I optager nogle rigtig gode ting, som I så kan redigere på senere om eftermiddagen. Den her workshop vil ikke være gratis. Det vil koste dig 800 kroner at deltage. Men så lover jeg dig også, at du vil kunne redigere en video, når du går hjem. Jeg har ingen idé, om det her koncept det vil flyve eller ej, så derfor så er jeg nødt til at teste konceptet af. Og den måde, det kommer til at fungere på, det er, at der vil være et betalingslink enten herop eller hernede, hvor du kan melde dig til kurset og betale for det. Hvis der er 3-4 tilmeldinger inden et par dage før workshoppen den skal holdes, jamen så afholder vi det. Hvis vi ikke gør det, så får du pengene tilbage. Og som sagt, så er softwaren fuldstændig 100% gratis, og du kan downloade det, hvis du går ind på deres hjemmeside, capcut.com. Jeg håber, du har lyst til at være med. Det bliver skide hyggeligt. Og jeg kan nok sikre mig, at du kan redigere en video, når du er færdig. Det er selvfølgelig også en mulighed at hyre mig til en one-on-one session, hvor jeg sidder sammen med dig alene og lærer dig at redigere video. Prisen på en ene lektion, det er selvfølgelig noget andet end de 800 kroner, jeg tager for den her workshop. Men hvis det er interessant for dig, så tag fat i mig direkte, så laver jeg et skræddersyet tilbud til dig. Og måske så kan du få din arbejdsgiver til at betale for det som en del af noget efteruddannelse. Gedehamse, det er altid interessant. Ha' det godt, og vi ses.